snart. Lilo og Stitch. Efterfuldt af Kim Possible. Og derefter Frikvarter på Disney Channel. Snart. Film fra fremtiden. Efterfuldt af That's So Raven. Og derefter Du Store Verden på Disney Channel. Snart en dobbelt dose Lilo og Stitch. Efterfulgt af to episoder af Filmår på Disney Channel. Caramba! Velkommen tilbage, amigos. Raoul er på vej, og han er ikke alene. Glæd dig til Raouls show. Med Raoul kommer snart på Disney Channel.